Daldi er jo et amatørbrand, men nu står I her på en profmesse. Hvordan hænger det sammen? Ja, amatørbrand, det er jo nok ikke lige det, jeg vil kalde Daldi, men Daldi er jo kendt for at lave produkter til forbrugere, det er rigtigt. Men det er faktisk også derfor, vi er her i dag. Vi er her for at præsentere det, vi kalder vores custom installation højtalere. Og custom installation er måske i virkeligheden ikke det, som Daldi er mest kendt for. Daldi er nok mest kendt for vores traditionelle boxhøjtalere, vores gulvstående og vores stand mount højtalere. Men hvad er custom installation for noget? Ja, hvad er det egentlig for noget? Det er noget, der stammer primært fra USA, hvor det har eksisteret i flere årtier. Det vil sige, at det er højtalere, du bygger ind i væggen eller ind i loftet, simpelthen som man integrerer i huset. Du trækker kablerne rundt, så du har skjulte installationer. Vi har jo vores seneste bud på det her. Så selvom det ser stort ud og voldsomt ud med sådan en sort overflade, som det er her, så når du får en hvid frontgrille på, så er den her højtaler gemt fuldstændig væk i dit hus. Og custom installation, det er noget, der ganske vist er opstået i USA for mange år siden, men nu er det kommet, og det har været på vej i mange år med større eller mindre succes i Europa og i Asien. Og det er uden tvivl et af vores absolutte fokusområder på Daldi. Og hvad er det, der gør, at I nu lige pludselig har det som et fokusområde? Er der sket noget på markedet? Ja, der er ingen tvivl om, at custom installation markedet er i vækst. Der sker en hel masse der, så det er... Så der er noget, der er i tilbagegang? Ja, du kan i hvert fald sige, at selve markedet for de konventionelle højtalere, boxhøjtaleren, det er ikke det, der vokser. Der er to andre grene, som jeg vil lige udpege, der i hvert fald vokser. Den ene, det er de aktive højtalere, de små aktive personal audio, bluetooth højtalere osv. Og så har vi vores custom installation, der også vokser. Og for Daldi er det egentlig naturligt at bruge de kompetencer, som vi har opbygget over de sidste 35 år til at lave rigtig gode in-room speakers, og så til at lave in-wall og in-ceiling speakers med samme teknologi. Så det vil sige, at man skal bare bygge et nyt hus, og så huske at få højtalerne med? Det vil vi jo gerne, at alle, der bygger nye hus, i hvert fald tænker over. Men det er ikke sådan, at man skal bygge et nyt hus. De her produkter, de gør sig glimrende til efterinstallation. Det vil sige til vægge, der eksisterer i dag, og lofter, der eksisterer i dag. Det er klart, at nogle gange skal man sno sig lidt. Man skal lige finde ud af, hvordan man håndterer det, når man har nogle bestemte murtyper, eller man mangler lidt plads. Og det er faktisk derfor, at i for eksempel vores nye Phantom S-serie her, så har vi en dybde på kun 103 mm på en højtaler, som faktisk er over 1,5 meter høj. Og hvem laver så den her form for installation? Jamen, selve installationen bliver tit varetaget af forhandleren, og der er det ikke altid de almindelige AV-forhandlere, som vi kender dem, der hvor du har købt din radio, TV og dine højtalere i mange år. Men tværtimod de custom installers eller integrators, som er ude på markedet, og dem bliver der flere og flere af. Det er simpelthen folk, der specialiserer sig i at lave hele løsninger, hele projekter. Der går man hen som kunde, hvis man skal have lavet for eksempel en hjemmebiograf, eller hvis man er ved at bygge et nyt hus, så får man en arkitekt med indover, og så sådan en installatør, som kan forklare, hvad du rent faktisk kan opnå med det. Man kan sige, at custom installation er jo også en masse med automation at gøre. Det vil sige automatisering af hjemmet, styring af lys, styring af aircondition, styring af alle mulige forskellige ting, alarmer, overvågning osv. Så det er alt sammen en del af det, og der sørger vi for at levere den lyd, der skal til. Og hvad er det så, I har måttet, hvad skal vi sige, opfinde for at komme ind på det her marked? Jeg vil sige, der er faktisk ikke så meget, vi har skulle opfinde. Vi har selvfølgelig skulle være kreative, men i og med, at vi har dygtiggjort os og taget flere og flere kompetencer ind i huset, i vores udviklingsafdeling i løbet af mange år, jamen så har vi de grundlæggende akustiske principper på plads. Vi har en kæmpe viden på Daldi, som gør, at vi bare kan udnytte den på en anden måde. Det vil sige, at i stedet for i de almindelige boxhøjtalere, så tager vi den viden og bygger den ind i væggen. Og det synes jeg faktisk, i al beskedenhed, vi gør med succes. Men altså, det må da være en anden konstruktion, når højtaleren kun er 10,3 cm dyb. Det er det absolut også. Altså, vores ingeniører har... skulle trække de sidste grå hår ud af deres hoveder for at få det her til at lykkes. Så
vi bruger nogle teknologier her, som tilsammen gør, at vi kan lave en performance, som er helt på højde med de store, fine gulvhøjtalere, vi har. Og hvis vi nu fraregner det koster at bygge huset, hvad koster så lyden? Ja, det er jo lidt forskelligt. Nu har vi foreløbig tre forskellige serier, og jeg vil sige, at man kan få ganske få tusinde kroner, kan man faktisk lave et stereo setup. Men du kan også gå op og for eksempel investere i de her højtalere, som er vores nye Phantom S280, som kommer til at koste lige knap 25.000 kroner per styk. Så det er klart, hvis man skal lave en hel hjemmebiograf med fem højtalere og så brug for, og man skal have forstærkere på plads og sådan noget, jamen så er der jo selvfølgelig for et par 100.000. Men det er jo også det er jo rigtig fejnsmækkerudstyr, kan man sige.